gerne byde velkommen til et show. Og det show, vi kommer med, det er lavet helt specielt her til Hjallerup Marked. Vi har forsøgt at lave noget, der er lidt ud over det sædvanlige. Og vi kan godt kalde det sådan noget næsten helt eventyrligt. Så nu vil vi gerne byde velkommen til nogle små, fine prinsesser og deres hofdamer. Og Tata, som kører ude tæt på publikum, kommer med ikke en pony, med en miniatyrhest. Og nu er det jo sådan, at ponyer, de kan godt være sådan lidt deres egen. Så ryger op i alt. Og jeg kom tilbage til den lille hest derovre, så er der nogen, der siger, at det er sådan set en borger, der har været yden på, at den er fredag. Men nu må vi hellere få startet eventyret. Der var engang en konge og en dronning. De kom fra et lille land højt med mor og boede på et slot. Det er dagligt, men det kaldes holde bort. De glitrede og glimtede, så de alle kunne være nok. Og der var altid samlet rigtig mange på slottet. Kongen og dronningen havde fire prinsesser, som sang hele dagen lang. Jingle bell, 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 jingle bell
godt tage igen. Ja, en hånd til den. Nu bliver det lige en lille udfordring for dronningen der. Hånden på. Det er rart at se hånden faktisk er på plads. Nå, vi må tilbage til eventyret. Snart vil være stor fest for Holtegård. Så dronningen er kommet, og prinsesserne er trænet hårdt til den store konkurrence. Og som I kan se, så er de der trænet hårdt i den øne. Nu er det sådan, at samtidig så er det ikke kun det øne. Samtidig så får det jo lidt stærkt. Og så er det jo sådan, at der kommer også prinser mange steder fra til den her store fest, der skal være. Og nogle af dem er nogle rigtige racerprinser. Og så skal det jo stærkt. Hvad vil du gøre med hende? Ja,
du noget med til hende? Ja? Ja, jamen hun er sikkert sulten. En and i ny og næ, det ville være godt, men den her den er jo rå og frisk. Hvad gør vi ved det? Ja, selvfølgelig engangsgrill her til markedet. Hvad ellers? Men jeg skal lige høre prinsesserne. Hvad siger I til den der klodshals? Ja. Ja, der er kun én ting at sige. Du er ikke væk. Nu er det jo sådan, at han har jo ikke tænkt sådan kendt for at være sådan alt for hurtig. Men I må godt lige give ham en hånd på vej ud. Og nu håber jeg, at det bliver lidt nemmere at holde styr på det der eventyr. Nu er det jo sådan, at det skulle være ganske vist, at der kommer kuske og heste fra de andre nordiske lande. Og det bliver en kæmpe fest med rigtig mange heste og smukke vogne. Ja, så er den galt igen. Er der nogen, der lige vil hjælpe med at få dem gelejt over på pladsen herovre? Er der nogen, der kan hjælpe? De er kørt forkert. De skal over. De skal derover. Vi er lige ved at lave noget herinde. Prøv lige at høre her. Hvis du kører ud, så kører den vej igen. Ja, bare kører ud, ikke også? Ja, tak. Det må jeg altså undskylde. Jeg ved ikke, jeg tror, der er nogen, der har været lidt for meget i markedsteltet. Det synes jeg, det ser ud til. Ej, prøv lige at høre her. Prøv lige at høre. Ej, det er pinligt, det her. Det må jeg altså undskylde. Prøv lige at høre, at du skal... Ej, kan du godt være sød og spænde dine bukser? Ved du hvad? Jamen, det er da pinligt. Prøv lige at høre. Jamen, hvad vil du? Vil du have hest? Skal vi have den? Skal vi have den? Nå, er der nogen, der kan hjælpe mig her? Skal en hest? Jamen, jeg skal jo ikke have hest nu. Prøv lige at høre, det er ikke her, det foregår. Vil du? Nej, det er ikke det derovre. Vil du være sød? Vil du være sød og lukke? Jamen, skal jeg se den nu? Der kommer 70 huske
Christine ude på Holmgård i de 4 dage. Og de kommer fra Norge, Sverige og selv Finland. De bliver repræsenteret med hele 4 spand. Så uge 28, kom ud og kig til os. Der bliver masser at kigge på. Flotte vogne, flotte heste og en masse anden aktivitet. Har I lyst til at læse mere om det, så kom herop bagefter. Så kan I få en flyer om det. Så nu vil vi gerne sige tak, fordi I måtte komme. Og vi vil gerne sige tak til Martin Racerprinsen. Og så vil vi gerne sige tak til Sasha med den lille forvaskede fra Etorver. Og hun har moster Lise med. Så vil vi gerne sige tak til Nadia, til politiet. Og vi vil gerne sige tak til Sasha med den lidt genfrindelige pony dernede. Og vi vil gerne sige tak til Hans Jørgen med Klodshals. Vi vil gerne sige tak til Anne-Grethe, som er helt kongelig. Og Anne-Grethe kan vi blandt andet se til stævnet. Så vil jeg gerne sige tak til fitnesserne, Per, Bert. Og til allersidst, så vil vi gerne sige tak til vores lokale stuntkvinde Elisabeth, som har manden Mark bagpå. En stor hånd til dem alle sammen. Og tak for den gang, og vi håber meget at se jer til Nordisk Mesterskab i uge 28. Tak for nu.